og skyd et sjældent dyr. Det er Klakke. Hej! Prøv at jeg sidder lige midt i et interview. Må jeg ikke ringe senere? På Klakkes Facebook-profil kan vi se, at udover at være direktør for Ekstrem Polterabend, er han også forfatter, filosof, 4 gange backgammonmester, har 13.576 venner, og en del af hans religiøse overbevisning er dyr rødvin og fisse. Altså jeg ser på det sådan her. I Danmark, der har vi penge, og i Polen, der har de varerne. Det er et spørgsmål om efterspørgelses og udspydelse. Altså alle vinder i det her spil her. Vi har mødt og talt med en af de betalte piger, som arbejder for Klakke i Polen. Jest bardzo dużo polskiego jedzenia, które lubię, także trudno mi powiedzieć, które jest najlepsze, ale ja na przykład lubię pierogi i uważam, że to jest jedno z najlepszych polskich tradycyjnych potraw. Także nie jestem pewna co do tego. Vi har spurgt Klakke, om det ikke er uetisk at udnytte de underbetalte prostituerede i Polen. De er ikke underbetalte, altså. De får 3 gange så meget, som en minearbejder gør dernede. Hvad vil du helst? Arbejde i 40 år i en mørk mine, eller knalde med en sød dansk dreng og hans venner? Mange drømmer om at få lov at tæve en hjemløs. Det kan jeg jo få til at gå i opfyldelse, ikke? Altså, jeg er ligesom overgangen fra drøm til virkelighed. Sådan rent filosofisk anset. Hos Extreme Polterappen, der får du en oplevelse, du ellers ikke vil få. Og det er det, polterappen handler om. Men at tisse på en præst? Ja. Har du nogensinde pisset på en præst? Nej. Præcis. Præcis hvad? Det du siger. Altså. Men er det ikke ydmygende for præsten? Jo, meget. Men han tilgiver. Præster tilgiver. Så, hår på fissen. Det bliver en god weekend. Hver dag i dagens Danmark opstår der mere eller mindre kringlede situationer, der for at blive løst på en ordentlig måde, kræver ordensmagtens indblanden. Vi skal med vogn 47 på patrulje. Vogn 47 er på patrulje i Lyngby lige uden for København. Det har været en rolig dag, indtil en knallert overhaler dem i meget høj fart. Så satan du. Efter. De sætter efter knallertmanden, men han prøver at stikke af. Stik af. Der fik vi fingeren. Føreren virker tydeligvis beruset. Satan, nu brækker sig, han er skideskidt. Så, fremmet. Lettet, kammerat. Ja, det var ikke farligt, var med blinker. Babu. Det ser ikke så godt ud, hva', kammerat? Du vidste det fuldt, hva'? Nej, jeg tror bare, jeg bliver køresyg. Nå da. Det er en god aften. Nej, du skal mig ikke nogen steder. Så, nu prøver vi. Bang, bang. Ja, det er jo altid rart at blive mødt med et smil, når man udfører sit arbejde. Det gør det hele jo... Det er hele sådan lidt lettere, ikke? For satan. Hvad fanden tænker du på? En, der hedder Jytte. Mange fingre er der her. Ja. Har du drukket? Mange fingre er der. Hvor mange fingre jeg har drukket? Så går du lige på linjen her. Kan du gå ned ad linjen? Jeg kan godt ramme fliserne. Ja, så står vi. Altså, når vi har fanget sådan en forbryder her, så skal vi have alkometeret frem. Fordi alkometeret, det lyver aldrig. Og så bagefter, så skal han ind på stationen, og så laver vi en blodprøve. Fordi en blodprøve, den lyver faktisk dobbelt så lidt, som alkometeret gør. Faktisk, altså det dobbelte er aldrig.
Indianer! Stop det der. Send alt, der Det er politiet, du. Ja, det ser ud som om, vi ikke har fået den ballon med os i dag. Det er faktisk et alkometer med det her en ballon, ikke? Og den har vi så ikke fået med. Men på den anden side set, det er jo kun knaller, ikke? Det er jo ikke nogen lastbil. Er det så din knaller, den der, kammerat? Op for helvede. Der var du. Jeg tror bare, vi giver dig en reprimande, ikke? Så gør du bare ikke det igen. Men det kan jo gå dig selv. Det er godt. Det er modtaget. Det er orden, kammerat. Ja, det er jo en god dag igen, ikke? Altså, vi får fat i sønderen, vi får talt med ham, og jeg føler, vi når igennem til ham. Det der, det gør han sgu ikke igen. Det var alt for i aften. Se med i næste uge, hvor vi ser på danskernes drukvaner. Og hvor vi også kigger nærmere på, hvordan vi har det med dyrevelfærden her i Danmark. Og andre historier. Tak for i aften. Hvad er det, du har med i bukserne? En fasan. Igen? Ja. Der ved jeg måske godt, at jeg skal prøve at holde lidt igen. Ja, hvis du kan. Nu skal man hurtigt gøre det bare på arbejde. Men det er, altså, mandetrusser er fjer. Det er bare sådan, det er fint og varmt.